Pass it off. Hej og velkommen til Skæv Strøm. Jeg savner bare Tour de France så meget. Det er jo blevet udsat i år, og puha, altså, jeg elsker Tour de France. Se, når Bjarne Riis, han er helt op at køre, han kaster simpelthen rundt med cyklen, og Bradley Wiggins, han prøver at gøre ham kunsten efter. Det savner jeg virkelig. Jeg savner også at se Jan Ulrik tage en lille genvej ned igennem bro, eller Peter Sagan, der lige fikser sin cykel, mens han cykler på den i fuld fart, eller hopper over en styrtet Cancellara. Men altså, det må vi jo undvære. Det er desværre ikke lige forløbigt, at vi kan se Tour de France. Så til gengæld så kunne det være ret fedt at bygge den fedeste cykelsimulator. Sådan helt fra bunden. Bygge en cykelsimulator. Jeg ved ikke, om I har set den der Swift, hvor man kan cykle mod hinanden multiplayer. Det ser jo overdrevet fedt ud. Så det kunne være sjovt at lave med hvad nu man har af teknologi. Jeg har lavet det her lille program, hvor man kan cykle op ad Albiès og ligesom slange sig op af svingene og se den der har rekorden, være på også som sådan en ghost, så man kan cykle imod rekorden derop. Men det er jo stadig ikke noget i forhold til den der Swift. Altså, der skal jo en rigtig cykel til, og vi skal have en cykel til at måle alle mulige ting og sådan noget. Så jeg tror, jeg ringer til min ven Malte. Han må kunne sig noget der. Han vil være god at have med. Hej Malte. Det er Martin. Hej. Hej Martin. Hej, hej. Skal vi ikke bygge sådan en cykelsimulator af en eller anden art? Jo. Kunne det ikke være meget sjovt? Jeg tænker, du må have nogle idéer også til, hvordan. Ved du hvad, jeg har en gammel sådan en home trainer, sådan en, hvor man sætter en cykel op på. Tror du ikke, man kunne lave noget med en mikrobit, der måler, hvor hurtigt den kører? Jo, det er genialt. Men jeg tænker, ja. Har du også en racercykel, vi kunne sætte på? Jeg har en rigtig god Hilford herrecykel. Den tror jeg, perfekt. Den vil være perfekt. Det kan godt være, den er lidt rusten. Det kan godt være, der er lidt olie på, men men bare det lige for alle. Så det lyder det, perfekt. Jo, men så lander jeg lige dronen her, og så, tager jeg tingene med, og så ses vi bare ind i lab lige om lidt. Det er godt. Hej. Fedt. Ja, vi ses, ikke? Jo. Hej. 12 seconds later. Christ. Nu er der afvægt. Det er nemmere bare at save den af. Gør det nemmere til næste. Ja. Bagagebæret. Som ja, med ordet. Jeg tror, den kan klikkes af. Lige så snart du har løsnet af den. Og det bliver også lidt sådan lækkert, for I tager mere og mere tøj af, drenge. Hver vores tilgang. Jeg kan godt lide at smadre, men Malte, han er sådan lidt mere forsigtig og vil gerne skille tingene ordentligt af. Så Malte har lidt overtaget min rolle. Ja. Bare du har været den forsigtig. Ja. Jeg plejer den, der går vi planlægge lidt og finde ud af, hvad vi skal, inden vi gør det. Og Martin er bare sådan, jeg har en idé, og så går han i gang. Vi skal bare pille skærme og sådan noget. Og så skal den have gedebukstyr og ny, det her stål skal skiftes ud med titanium. Og det er jo så lige meget, fordi man kører den jo i virkeligheden ikke. Skal der også sådan en ind i hjulet, så den siger som en motorcykel? Ja, det var faktisk på en mikrobit. Du kan se den. Hvad har I gang i? Det ved jeg ikke, Martin. Jeg prøver bare at gøre, som du siger. Prøver at få den her skærm af. Det er perfekt, dog. Ja, dreng. Nu ved jeg ikke, om man kan se det i videoen. Men nu er der gået lidt tid. Ja. Vi er gået over til vold. Vi leger dåseåbner nu. Yes. Det er Malte, han siger, at vi skal også lige have den der af. Ja. Er det for at få den til at se sej ud? For vi skal se sej ud. Så har vi bare et problem. Vi kan ikke få den af på indersiden af pakken. Så har vi bare et problem. Det minder mig lidt om den der reklame, hvor han siger, at det bliver mahoni med tiden. Det er tænkt på, det der. Martin, det er jo så her, hvis det var tv-køkken, så havde vi snydt lidt hjemmefra. Ja. Det, man ikke ved, det er bare sølvpapir. Det klipper vi ud, det her, ikke? Altså, skærmen.
Ja, vi har first blood på Martin. Ja. Og cyklen bløder ikke endnu. 1-0 til cyklen. Ja. Hvad har det taget en time indtil videre? Ja. Jeg ved ikke, om man kan se det på mine hænder, men jeg har måske fokuseret mere på at filme. Nu prøver jeg lige noget. Det lyder lidt som sådan noget famous last words. Skide godt. Nu er der næste. Ja, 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 yes! Så. Jeg har dem alle sammen her, de ligger derovre. Nej, ikke? Er det dem her? Ja. Kørecyklen, bortset fra, det er lidt ekset i baghjulet. Ja. Og så fik vi justeret de der holder fast på hjulet med nogle skiver. Ja. Og nu er det motoren, der lige skal... Ja, nu skal vi sætte lidt mere modstand på. Der sidder et eller andet hernede. Nej, hun har bare gjort det der. Det er... Men for f***s sake! Vi havde kun fundet ud af det, hvis vi... Ja, ja. ...spurgte den af. Prøv at køre lige så forsigtigt. Okay. Jeg tror ikke, det er noget, Martin han kender til, det der med forsigtigt. Du må godt blive mere. Altså, det lugter virkelig brændt, når du... Gør det? Men det gør det altid, når Martin han cykler. Jeg ved ikke, om vi tør at sætte strøm på, faktisk. Det tror jeg ikke, vi skal. Nu er vi kommet dertil, hvor vi har et rack. Og nu er vi gået i gang med mikrobit-tælleren, der skal registrere, hvor mange gange vi har drejet rundt. Og vi har ligesom lige nu to modeller. Den ene er den, hvad kan man sige, mekaniske model. Ja, det er jo en mikrobit, der simpelthen bare på pensene ser, om der er forbindelse. Og så forbinder vi den her med lidt staniol. Så rammer du de to metaller der, ja. og så giver det forhåbentlig en læsning hernede. Det fede ved den er jo, at mikrobitten den kan bare sidde i USB-strøm, så man behøver ikke at skifte batteri på den. Og udfordringen kan være det mekaniske. Den anden løsning, vi arbejder på lige nu, det er den her. Det er simpelthen en mikrobit og batteri tapet fast til egerne i baghjulet. Og mikrobitten registrerer så, hvad kan man sige, hvor den er på hældning på en af sine akser. Og på den måde, så kan den vide, når hjulet har drejet en omgang. Og så sender det, og det gør de jo for begge to, så sender de radio over til mikrobitten, der ligger derovre. Ja. Sådan, så vi kan registrere det på en anden måde. Udfordringen ved den her, det er jo så batteri, fordi den løber jo tør på et eller andet tidspunkt. Man kan ikke rigtig have en ledning til noget, der drejer rundt. Så vi skal finde ud af, hvad vi går med. Du talte hjulet, ja. 39 hjul. Ja, og 15 her, men jeg tror faktisk, at den ene sad skilt dernede, så fik talt. Men lad os se. Hjulet, hvor tæt er det på 39? Ja, det er ikke tæt på, for den tager 1. Der er noget galt. Ja, lad os se, hvad den anden siger. Og 15, skulle den sige. Den siger 0. Okay, vi må lige prøve så. Forfra. Malte? Ja? Vi har fundet en løsning. Ja. Eller to, faktisk tre. Og vi går med den, der bruger shake. Så når mikrobitten ryster, man kan se den dernede. Så vipper den lige en gang, og så tæller den omgang. Og så kan vi se her, at lige nu der er... Malte, du er på vej op ad andet sving af Alpies. Ja. Nu starter vi jo med at arbejde med mikrobitterne. Og den løsning, der faktisk virkede bedst med mikrobitterne, det var den fysiske. Ja. Hvor vi satte ledninger, som skabte kontakt, fordi man kan måle meget, meget korte kontakter med mikrobitten. Men da vi så skulle have over i scratch, ja. Den kan jeg ikke bruge de samme. Kunne der ikke godt have været lidt færdsing? Det er jo Alpies. Ja. Faktisk har jeg skruet lidt ned for dem. Der er 14 i det her program, men i virkeligheden er der 19. Oh. Malte, hvad sker der? Jeg råd af! Fuck, vi videre. Du er snart i morgen. Sådan der, 417! Ja! Jeg har gået. Nu skal lukke for sponsorerne. Ja, sponsorerne, det er Captain America. Adam. Så siger vi 3, 2, 1. Værsgo. Og nu er Malte, det har på hjul. Åh, du har travlt, Adam. Jeg passer på kæden. Det er det. Men så mikrobitten der bag. Som hver gang man kører en runde, så rammer man den, og så ryster den. Og så sender den med Bluetooth rystesignalen over til scratch.
du skal vide, at den har ligesom delt det op i sving. Så det lange sving, der kører dit Ghost hurtigere. Okay. Men de korte sving kører du hurtigere, fordi den bare har divideret svingene, altså den totale tid med 13. Hvad sagde du? Nå, men nu står den her så, og vi er jo faktisk nået rigtig langt. Vi har lavet cyklen og et simpelt scratch-program, så nu vil vi jo gerne pimpe det der scratch-program. Det kommer til at være en startskærm, og efterhånden, så når der er flere, der har kørt, så vil vi jo have klassementet på startskærmen, så man kan se, hvem der fører. Så kommer selve banen, som vi jo har set derovre, og der skal vi jo have lavet... Vi skal have en nedtænding, og så begynder cyklerne først at køre. Og man kører ikke alene, man kører mod top 10, som man kan se som sådan nogle ghosts, som så har deres... Ja, de ligger simpelthen og kører med deres tider. Så når man kommer i mål, så skal der selvfølgelig også være det helt store med podiet man ser, for at vide, hvad ens tid er. Ja. Og så tjekker den jo så, at den her tid nok til at komme op i klassementet, som man kalder op i top 10, ikke? Og den spiller Marseillaisen imens. Ja. Man kan jo bare skrive, at man vil komme forbi Future Classroom Lab, og så kan man få en prøvetur. Er du træt? Ja. Det er godt. Det er i hvert fald beskidt. Ja, nu skal vi lige have.